Men jeg tror, at man skal holde fast i, at Danmark faktisk er et af de lande i hele verden, der gør mest for de syriske flygtninge. Vi er i top 5 over dem, som betaler mest til ofre for den syriske borgerkrig i hele verden. Og her tager vi ikke i forhold til indbyggertal, vi taler i rigtige penge, at vi er i top 5. Altså ret vildt. Ja. Så man kan sige, jeg synes også noget af det der, det offentlige billede er lidt forvredet i forhold til, hvor forfærdeligt det er. Vi er faktisk nogle af dem, der gør allermest. Ja. Jeg vil sige, jeg synes, nogle af de ting, der sker, er et udtryk for, at den måde, som flygtningepolitikken er reguleret på i øjeblikket, altså ved, at hvis du kommer her, så har du ret til at søge asyl, og så kan du ligesom få asyl. Og så siger man, okay, vi fik sidste år, der 21.000, og i år regner med, at der kommer 25.000, måske kommer der 50.000. Og man tænker, det er nogle helt uoverskuelige tal, og hvad skal det koste, og hvordan skal man integrere, og alt det her. Og så i stedet for at sige det, som vi siger, okay, så siger vi, at vi tager så mange hver år, og resten af pengene bruger på at hjælpe i nærområdet, så tænker man, hvordan kan vi så gøre så uattraktive i forhold til, at folk søger hen? Og derfor ender man i sådan nogle forslag, som man i virkeligheden heller ikke selv bryder sig om. Og det synes jeg, at man skulle droppe det, og så være ærlig og sige, okay, det er det her, vi kan hjælpe med, og så er det, vi gør. Jeg synes, at fokus har været forkert, fordi det er meget høj grad har handlet om en diskussion om, hvor mange flygtninge, der kom til Danmark, og hvad vi kunne gøre i Danmark for at påvirke det. Og jeg har den klare opfattelse, at i al væsentlighed, så det, der afgør, hvor mange flygtninge, der kommer til Danmark, det er, hvor mange flygtninge, der kommer til Europa. Hvis man ser over tid, så er nogenlunde konstant, hvilken andel af flygtningene, der kommer til Danmark. Ja, de ting har vi jo været imod, altså, og selvfølgelig er der noget af det, hvor man godt kan afskrække, og det er jo egentlig det, det går ud på. Altså for eksempel det her med familiesammenføringsregler. Det spiller selvfølgelig en rolle, hvis man er blevet splittet ad som familie, og man som flygtning placerer sig et sted, så gør det selvfølgelig en forskel. Men det er jo der, hvor jeg synes, at så bliver det jo virkelig et kapløb mod bunden. Altså hvis landene begynder at konkurrere i, hvem der giver mennesker i nød den dårligst mulige chance for at bringe deres familie i sikkerhed, altså, så kan man jo fortsætte, så man bare blive ved at stramme i en uendelighed i håbet om, at man har de dårligste vilkår. Og det er jo der, hvor, altså, at der kan vi ligesom ikke være med i, som radikale i det der med at sige, sådan med stolthed at sige, at vi har den strammeste flygtningepolitik i Europa. Altså, det synes vi jo ikke noget at være stolt af, fordi det handler jo grundlæggende om mennesker. Men selvfølgelig i den bedste af verden, så bruger man alle de penge, der skal bruges. Men når man nu ikke gør det, så er man jo nødt til at vælge, hvad vil man så helst bruge pengene på. Ja. Og der mener vi, at man skal starte med at hjælpe dem, som har mest behov først. Ja. Og det er for eksempel dem, der sulter i Syrien, eller dem, der bor i flygtningelejre i nabolandene, hvor de heller ikke får de madrationer. Altså de er ikke store nok ifølge FN. Mm. Det synes jeg er et påtrængende problem. Derfor har vi jo kommet med et forslag, det har jeg sikkert læst om, eller måske har læst om det, hvor vi siger, at vi sætter et loft på, hvor mange vi tager de næste 2 år. Ja. Og så de penge, vi sparer, som er 6 milliarder, siger vi, hvilket er op mod 8 milliarder kroner. Alle de penge vil vi så bruge i Syrien og i Syriens nabolande. Det er jo rigtigt nok, at en krone brugt på integration i Danmark og en krone brugt på udviklingsbistand, at så kan man købe mere mad for den krone eller den 100 kroner sæd, hvis man deler det ud nede i flygtningelejren, end man kan, hvis man kører dansk undervisning i Danmark. Men hele forestillingen om, at vi kunne træffe en beslutning i Danmark om, at nu vil vi ikke have flygtningen, det vil vi overlade til Libanon, til gengæld får jeg nogle penge. Det er bare, efter min mening, fuldstændig virkelighedsfjernt, fordi de lande i forvejen er ved at bukke under for presset, og fordi dem, der kommer her, jo ikke kommer på nogens invitation, eller med hjælp fra de lande, de rejser fra, det foregår jo helt på privat initiativ. Og derfor vil de jo stå ved vores ydre grænser, uanset om vi havde den strategi, så ville de jo stå ved vores ydre grænser. Og hvad skulle man så gøre? Skulle man så sende dem hjem? Jamen Libanon, vi har jo ikke sendt dem hjem til Syrien, der er krig. Ja. Skulle man så forestille sig, at Libanon ville sige, nå, har I nået jeres grænse i Danmark, fordi I vil kun have 5.000 flygtninge i år? Skulle man så forestille sig, at Libanon ville sige, jamen så må I da sende de sidste 5.000 tilbage til os, fordi det var her, de boede i flygtningelejre, inden de tog afsted. Ja. Det ville de aldrig gå med til. I forhold til flygtninge, der handler det jo dybest set om folk, der har behov for beskyttelse.
Og det, som er vores udgangspunkt, det er, at hvis du skal være flygtning langt væk fra dit hjemland osv., altså, så skal der være ligesom en grund til, at du ikke kan bo i dit hjemland. Altså hvis det er flygtning, du er. Og derfor er man nødt til at lave nogle regler for, ligesom, hvem kan og hvem kan ikke. Det er jo den diskussion, der har været i, mellem de europæiske lande. Og der har landene jo typisk placeret sig sådan, at de lande, der har modtaget flest, Tyskland og Sverige, de synes, det lyder som en rigtig god idé at fordele det mere sådan proportionelt efter størrelse. Mens de lande, der har modtaget færrest, de østeuropæiske lande, som ikke er så attraktive, blandt andet på grund af høj arbejdsløshed, at de har synes, det lyder som en rigtig dårlig idé, så skal de have flere flygtninge. Det, der er for mig helt absurd, det er, at Danmark, som jo faktisk modtager mange flygtninge, har valgt at alliere sig med de lande, som synes, det er en dårlig idé. Selvom hvis det handlede om, hvor mange flygtninge skulle til Danmark, så skulle man alt andet lige tro, at hvis vi fik det, vores størrelse berettiget til, at så ville det ikke nødvendigvis være flere, end det vi får i dag, eller måske snarere en mindre andel. Men hvis vi kigger på, hvor mange der samlet set er kommet til EU, og betragter EU som et fællesskab, så er det jo klart en overkommelig opgave, hvis vi havde fordelt det landene imellem. Altså så snakker vi måske en eller to for hver gang, der var 500 borgere, og selvfølgelig kan man klare det. Men det kan man ikke, hvis det er nogle få, der skal løfte opgaven, og så får vi de her uheldige løsninger. Men det, der bare ikke giver mening for mig at se, det er, at Danmark allierer sig med de lande, der ikke ønsker en fælles løsning. Fordi jeg synes, uanset om man har vores tilgang, eller man har Venstres eller Socialdemokraternes tilgang, så burde det være en attraktivt sted at arbejde.